Hej, jeg hedder Lise. Jeg er overinspektør her i den fynske landsby. I dag vil jeg fortælle lidt om vores bolsted, som stammer fra Melby ved Assens. Et bolsted, det er betegnelsen på en gård, der har lige akkurat så meget landbrugsjord til, at man kan leve af det. Men ikke helt så meget jord som en rigtig gård. Så det er en lille bitte gård, midt imellem et husmandssted og en gård. Oprindeligt så var det her sted faktisk et husmandssted med kun to længer. De brændte ned i 1822, helt ned til grunden. Heldigvis så var bygningerne forsikret, og derfor fik ejeren jo nogle penge udbetalt i forsikringspræmie. Der står i forsikringssagen, at huset var helt brændt ned, men der var nogle beslag til overs, som kunne genbruges til det nye hus, og de blev selvfølgelig modregnet i den sum, som ejeren fik udbetalt. Der var ikke noget, der gik tilfældigt for sig her. Med pengene kunne han bygge sig et nyt trælænget husmandssted, og i årene efter, der tilkøbte familien også lidt mere jord, og de arvede lidt mere jord, så de lige akkurat kom op på et niveau, så de faktisk kunne leve af at være landbrugere. Så er vi kommet indenfor i dagligstuen. Huset her var ejet af samme familie fra 1826 og indtil den fynske landsby overtog det i 1940'erne. Det er indrettet, som de så ud i midten af 1800-tallet, hvor boelsmandsparet hed Christen og Maren og boede her med deres voksne søn Søren. Søren han blev senere gift og overtog stedet sammen med sin hustru og sine to børn, Christen, som selvfølgelig var opkaldt efter farfaren, og Niels. Og Christen og Niels, de blev faktisk boende her efter deres forældre døde. Så boede de her på boligstedet sammen, og de fortsatte egentlig bare, som det altid havde været. De moderniserede ingenting. De fik ikke indlagt strøm eller vand eller noget. Så da den fynske landsby købte huset i 40'erne, så var det jo fantastisk at få sådan et helt uspoleret hus ind i samlingen. Vi har iscenesat huset, så det ser ud som om, at Christen og Maren og Søren stadig er her. Maren er godt nok lige ude. I kan se, hun har tændt op i køkkenildstedet, så hun er nok bare lige i haven. Christen han er desværre sløj, så han ligger inde i alkoverummet, og når man går derind, så kan man høre, at han hoster, men man skal være lidt stille, for han gider faktisk ikke blive forstyrret. Mens Christen han er sløj og ligger inde i alkoven, så er det Søren, der må passe bedriften. Lige nu er han i gang med at tærske vinterens kornhøst. Indimellem så holder han pause, så vil han gerne fortælle om, hvor hårdt arbejde det er. Lige nu der arbejder han bare. Her på boligstedet fra Melby, der bruger vi digital levendegørelse, som vi kalder det. Det vil sige, at vi bruger lyd og lys og film til at prøve at skabe en lidt bedre fornemmelse af det levede liv, der egentlig har foregået her. Så er det første, jeg tager. Godt, vi har mors gode øl.